Til AJ O'Kelly. Hey, yo, kan vi ikke få nogle mennesker op på sæt heroverfor? Vi vil gerne herfra, vi skal til at opleve AJ og Kelly. Kom så, I skal ikke være bange. Kom nu frem. Anyways, here we go. Woo! Yo, er I klar? Mit navn er AJ. Kelly, han kommer om lidt. Lad os lige give gas til det her nummer her. Det er kongen. Ego. Det er sådan, det er her omkring. Se mig lige nu. Adresse kun om dig selv. Tjek dig lige nu. Snak rundt omkring. Mads på betalt maske af, for jeg er gennemskuet i fæl. Alle her omkring kan ikke stå. Tror de kongen, nu er det sidde på tro. Herude er ikke reelt over for nogen. Snak om brug og skæld, de er ikke kroen, de tjener. Og så forventer de, at når de rækker hånden, at de må gå efter. De snakker godt, godt prøver de kun at udnytte sig. Jungle. Jeg prøver op med stanger, og de unge. Tror de alt med hænder. Når kronen kom mig, det er stand, hvor vil det have det. Rester jeg på mit hoved, og tænker på hvad det er. Den du tror du kom, det er den du tror du kom. Det du må tænke dig om, det du må tænke dig om. For du tror du kom, det er den du tror du kom. Men du bliver aldrig kong med det person. Ja du tror du kom, det er den du tror du kom. Det du må tænke dig om, det du må tænke dig om. Aldrig vil bukse, jeg var et monster. Og mens tiden den gik, så gik det op for mig, at vi bedste sidder ved skidt. Men det var finere, for jeg havde penge, og frygtet med stiller. Så i den kvinderne flygtede jeg, jeg var kong. Men kunne ikke takle det, nu er jeg ensom med en hånd. Nu må man snakke med.